Hej! Vi har været så heldige at blive belønnet med 2 e-handelspriser her i 2012. Den ene den er for social commerce, som dækker aktiviteter på sociale medier. Det er vi rigtig glade for. Og den anden det er brugerprisen 2012, som vi altså har vundet igen i år. Og en af de ting, det skyldes, det er hovedsageligt jeres mange stemmer. Så det vil vi gerne sige jer en stor tak for. Vi har været rundt i Unisport, så alle medarbejderne kan få lov at sige tak til alle jer fede brugere. Og nå ja, så er vi også ude og spise et par grillpølser og drikke lidt champagne, for vi er rigtig glade for dem her. Hej alle, også fra Unisport. Vi er super glade for de priser, vi fik i går. Tusind tak. Tusind tak for prisen. Det er super. Det er fedt. Det er fantastisk. Fedt nok. Sådan. Tak for priserne. Tusind tak for stemmerne. Det er stærkt, at I har stemt på os. Hej bror. Tusind tak for priserne. Vi er helt vildt glade for dem. Og tak for de mange stemmer. På vegne af hele vores kundecenter vil jeg gerne sige tusind tak. Uden jer ville det her ikke kunne lykkes. Tusind tak for de fede priser. Det er vi simpelthen så glade for herinde. Hvor mange band? Tak for prisen. Det er skide godt. Ja. Hej alle brugere derude. Jeg vil bare gerne sige tak for denne her. Og så bagefter vil jeg også gerne sige tak for denne her. I er alt for dejlige. Det er Gitte Højstjer. Tusind tak for brugerpriserne og for social media. Vi er rigtig, rigtig glade for det. Tak alle sammen derude. Jeg er en ny mand her i huset, og man kan sige, at I har været med til at give mig den bedste start, man kan få. Tusind tak. Vi från Unisport i Sverige vill också tacka alla kungliga Facebook-fans och användare på unisport.dk. Bum bum. Tack för det. Det är riktigt gott. Thanks for the rose. Ser du det där? Tusen tack för prisen. Tack för priserna. Tack för priserna. Tack till alla våra brugare för de 2 superfede priser. Vi fejrer det med lidt grill og hygge. Vi håber, I fejrer det med os. Så vil jeg gerne sige tak til solen, fordi den skinner på os sådan en dag som i dag. Tusind tak for de her priser. Det er bare så fedt. Hej bror. Tak for priserne. Vi gør det igen. Så vandt vi den igen. Bror prisen. Men ikke nok med det. Så fik vi også den her. Social commerce. Og ja, I gør det rigtig godt derude. Jeg vil gerne sige tak til jer, og så vil jeg også gerne sige tak til min mor. Så tusind tak. Herinde vi slutter, der har vi lige en aller sidste ting at sige til jer. Det var ikke planen. Skål. Jakob, hvordan har du det med, at du stadig skal sidde i 2 timer på kontoret og stinke af champagne? Det er en dejlig dag. Det er en dejlig dag. Tak for det. Jeg tror, der er noget tøj i rummet. Lige her som en aller sidste ting, der har vi noget sidste at sige til jer. Drenge! Tusind tak! Tusind tak alle sammen. Det er så fedt. Hej mor. Thank you.